Hej Philip. Jeg arbejder på et lille mindre projekt her, som jeg har skrevet på Facebook. Så har jeg arbejdet på nogle sår og den slags ting. Dem jeg har lavet indtil videre, har jeg lavet ved at lave en form, hvor jeg så har støbt ved hjælp af flydende latex i, som giver en rigtig nem påførelig sår. Og selvfølgelig har jeg testet lidt. Jeg har kørt lidt selv. Og det jeg har lavet, som jeg vil vise dig, har jeg lavet ved hjælp af den her forstøbte model. Og noget makeup selvfølgelig, noget hudlim til at sætte latexsåret på. Og selvfølgelig lidt kunstigt blod og sådan nogle ting, til lige at give det lidt som realisme. Men jeg tror, vi gør sådan her. Yes. Altså, det jeg har lavet er sådan set en, jeg tror det var sådan en her. Jeg ved ikke, kan den gøre det? Ja, der er rimelig meget sådan går udenom, så den er blevet rimelig stor. Men jeg har 3 af dem her, jeg har 3 af alle dem jeg har lavet. Og det er selvfølgelig kun den ene type jeg har lavet. Og det jeg simpelthen har gjort, det er bare at putte den på med lidt hudlim, og så klister den fast selvfølgelig. Nu fik jeg lidt blod på fingrene. Og derfor derefter selvfølgelig give noget makeup, så den ligner at den er forblodet. Jeg starter med lige at lave hudfarvetoner og sådan nogle ting, fordi den er jo helt gullig eller hvid, den der latex. Så derfor er det en rigtig god idé lige at få den til at ligne huden omkring. Hvorefter du så lægger mørke og røde farver på, for at få den til at ligne det sår du gerne vil have til at være. Du ser nok, at oppe i toppen der sidder den løs, og det er ikke med vilje. Jeg kunne ikke lige helt få den til at gribe fat, og jeg var utålmodig. Jeg ville gerne være færdig og lave den her film og alt den her slags. Så jeg valgte at lave det som en open cut, som om at der sådan er et snit lige ovenover. Det virker ikke så godt, og det er lidt urealistisk, men det er den bedste løsning på, at man ikke lige kunne få den til at sidde fast. Men jo, ellers så sidder den rigtig godt på resten af stykket. Jeg tror, en af de ting, der gør, at den ikke sidder så godt fast lige her på halsen, er, at det er meget bevægeligt sted. Havde man sat den for eksempel her i stedet for, så havde der ikke været de samme problemer. Vi ser, at længere nede, der er der overhovedet ingen problemer med at få den til at sidde helt fast og glide ud med huden. Så we're gonna rock this show, and it's gonna be an awesome movie. Hey Philip. Nu har jeg vist dig lidt af, hvad jeg kan, og hvad jeg har lavet. Men jeg har ikke vist det hele, og jeg har ikke vist alt, hvad jeg har på lager. Men det har jeg lige tænkt mig lige at vise her nu. Så det gør vi lige sådan her. Jeg har selvfølgelig lavet de her. Det er sådan en, jeg har på halsen. Så har jeg lavet sådan nogle y-ar. Dem her har jeg bare liggende. Det er sådan nogle købe nogen. Og her har jeg så sådan et åbent, fint lille ar. Tror jeg i hvert fald. Ja, åbent. Lukket stort ar. Fokuserer den på den ser et ansigt på det store sår her. Selvfølgelig et rigtig kæmpestort sår, som nok er været i forhold til den her rigtig stor. Det er enten hals eller arm sår det her. Dem har jeg selvfølgelig 3 af, ligesom jeg har med de andre. Her er den tynde udgave. Det her, altså der er 1 omgang tynde og så 2 omgang tykke. De tynde er simpelthen bare, hvor det kun lige er blevet kørt rundt i støbeformen, mens de tykke er det bare blevet fyldt op, og så de får lov til at tørre over natten. Eller i løbet af hele dagen. Hvilket giver en meget tykkere. Og den jeg har på halsen, tror jeg er en af de tynde. Men det burde ikke give den helt store forskel i hvordan det er placeret. De gør det bare lidt tungere. Så har jeg lidt alfeører. Og dem kan vi vel bare bruge, hvis vi skal have en eller anden zombie til at bide på et øre. Mindre udgave af dem der. Her har jeg så en ting, jeg er rigtig glad for, jeg har lavet. Jeg ved ikke, om man kan se det på den her. Den kan man næsten ikke se det på. Så må vi vise det på den her. Det er et zombie-bidemærke. Altså sådan et par en tandrække af tænder, der har sat sig ind i en, der er blevet bidt. Så det er rigtig godt.
Så har vi selvfølgelig lidt forskellige åbne ar, som man kan hælde lidt kunstig blod i og lege lidt med, naturligvis. Det er også bare et par tænder. Så har jeg lånt et par bøger på biblioteket. Det er den ene af dem, og det er den anden af dem. Den her er rigtig fed, og det er den anden faktisk også. Men den her indeholder for eksempel beskrivelse af lige præcis, hvordan man laver en zombie. Og hvordan man laver alle mulige forskellige sår. Den havde en rigtig fed en, jeg godt kunne tænke mig at lave. Jeg ved godt, den er stor. Den her kunne jeg også godt tænke mig at lave. Den der. Hvor man ikke mangler et øje. Ja, var den. Åben mavesår. Sådan noget det kunne være virkelig fedt at lave. Nu kigger jeg på her. Ja, det er ikke noget. Det kunstige blod. Den mørke. To lidt lysere. Så hernede, der har vi selvfølgelig mit sminkesæt. Som er awesomeness. Hvad har jeg ellers, jeg kan vise? Så har jeg lidt masker, det skal du ikke tage dig af. Det er bare masker. Jeg tror så... ja. Den ligger vel her. Ja. Det er også en lille sag. Den kommer jeg faktisk til at bruge på søndag, hvor jeg skal til hardball. Min egen AK. Det er en klassisk sort. Den er halv plastik, halv metal. Så den vejer en del. Hvis du skal vide det, så skyder den 114 meter i sekundet. Men det ser du vel egentlig ikke, når det er til filmen. Men jo. Jeg vil højst sandsynligt tage kopier af ting fra de to bøger, som vi kan bruge, og som jeg kan bruge i fremtiden.